Ida Forsikring er et medlemstilbud. Det vil altså, om man er studerende, eller man er kandidat, eller om man arbejder ude i livet og tilknyttet Ida, så har man muligheden for at tegne forsikringer igennem Ida. Og det er et tilbud med en bred palette, hvor vi både tilbyder forsikringer til det private hjem, men også personlige forsikringer og til familielivet.